Til YouTube, og velkommen til denne her første video på min kanal. Og jeg er meget glad for, at I supporter kanalen indtil videre. Så ja, lad os starte med den her squad builder, som jeg det kommer jeg til at spille på rigtig meget. Så ja, på mål har vi Joey Hart, og han er rigtig god. Han stats er perfekt lige til mig, altså akrobatisk. Jeg elsker det. 2400 guns, det er perfekt til mig. Venstrebak, Josen Henrique. Jeg kan ikke finde noget af det. Nå, okay, 81 i pace, og det er rigtig dejligt, og god physical. Virkelig dårlig shooting, men ja, han er hvad han er. Så har vi Cahill inden på centerbacken. Jeg har ikke så meget at sige om ham. Han er bare fantastisk centerback. Jeg håber, han vil komme til at gøre lidt bedre. Så ja. På den anden centerback har vi Han er en mega god spiller. Jeg elsker, når forsvar har pace, og det har både Cahill og Rojo. Han har god defending, god physical. Han har det hele rigtig godt. Så ja. På højre bakken har vi Ivanovic. Ivanovic er enormt god. Han har defending stats. Han har ikke så meget pace. First owner her med Yaya Touré. Han fik en pakke, gratis pakke. Yep. Og han har, prøv lige at se hans stats. Hans stats over 75. Det er OP, altså. Det er virkelig OP. Nå, men her har vi Coutinho, og Coutinho, han er faktisk rigtig god. Jeg skal bare lige have lidt mere shooting. Ja, så det har været perfekt til mig, men han er skam meget god. Herude har vi David Silva. David Silva, købte ham for 8k. Han er faktisk okay, synes jeg. Han kunne have haft lidt mere shooting og lidt mere pace, men yes. På right mid har vi Valencia. Og ja, Valencia, han er... Jeg har ikke rigtig noget at sige om ham. Du kan se, at ja, jeg håber, han er god. Så, ja. Her har vi Mario Balotelli. Og Balotelli... Ja, kender jo Balotelli. På det at se hans stats, ikke? Det er OP-angriber stats. De der tre. Shooting, pace og dribbling. Det er det, en angriber har brug for. Og det er det, han gør. Så yes. Her har vi Benteke. Benteke, han er OP. Så ja, det er det så holdet. Og tak fordi at I så med i min allerførste video på den her kanal. Og vi ses.